Ja, for at gøre det lidt anderledes, så har jeg tænkt mig at tage en video her af min bil, som kan sælges, som er en Fiat 500 i koksgruppe. Den har kørt omkring, den har kørt 34.000 km. Og nu skal den sælges. Så for at gøre det lidt anderledes, så tager jeg en video af den, så I kan se den på lidt af den måde her. Vi kan starte med at gå ind i bilen. Og her vil man kunne se, at den har kørt omkring 34.000. Til bilen følger navigationssæt fra TomTom. Ydermere følger der et Belkin-kabel til musik, som man kan sætte i sin bil, og så ind i sin iPhone, eller hvad man har af telefon. Det hele kan styres op fra rattet, det vil sige navigationen, ens telefonopkald, musik, alt kan styres fra rattet. Bilen har haft en ejer, som er mig. Den har lige været til service ved 30.000 km. Vi kan lige gå udenfor igen. Som I kan se, så har den ingen ridser. Hun er også lige nyvasket, men ingen ridser. Har holdt i Charlottenlund. Det vil sige, at der har ikke været mange parkerede biler omkring den, der kunne riste den eller køre op i den. Så god pris til pengene. Jeg ser frem til at høre fra jer. Hej!